Jeg hedder Helene Nielsen, og jeg går i første Ø på Sukkertoppen. Og jeg har trukket spørgsmål vedrørende kontracyklisk finanspolitik og hvad det har af sammenhæng med finanskrisen i 2008. Her er en oversigt over, hvordan jeg vil strukturere min taletid her. Først så vil jeg gerne lige fortælle kort om de forskellige former for finanspolitik, for at kunne sige, hvad kontracyklisk finanspolitik er. Så har jeg lige lidt historisk med til grunden til finanskrisen. Så er noget om politikken inden finanskrisen og dens betydning og min vurdering af det. Så er jeg noget med bilag 3, som handler om økonomien i 2014 i forhold til 2008. Og så til sidst har jeg noget om begreber, jeg gerne vil bruge i den efterfølgende dialog. Når man snakker om finanspolitik, så handler det om, hvordan staten kan styre samfundsøkonomien. Man kan have en lempelig finanspolitik ved at nedsætte skatter og afgifter. Det sker øges virksomhedernes salg, og dermed tjener virksomheder mere, fordi kunderne nu har flere penge, så efterspørgslen øges. På den måde bliver produktionen større, og der er brug for mere arbejdskraft. Dertil kan staten øge offentlige udgifter ved eksempelvis at bygge nye institutioner eller andre ting, der kræver arbejdskraft. Alt det kan vi se på figuren her til højre, som jeg har taget fra samfundsfag C på Sydstang. Ulempen er så, at der kan skabes et underskud, hvis man fortsætter med lempelig finanspolitik, men nu man sænker skatter samtidig med, at man bruger flere penge. Det kan jo ikke gå for evigt. I værste fald kan der ske inflation, hvor penge stort set ikke er noget værd. Importen vil også stige, og der vil være penge, der ryger ud af Danmark. I bilag 1 er der redegjort for indholdet i en rapport af professor Rangvid om grunde til finanskrisen. Han peger på, at finanspolitikken var for løs, også kaldet lempelig, som jeg har brugt før, men det vil jeg komme meget mere ind på senere. Dernæst skal man have en stram finanspolitik, der kræver høje skatter og afgifter. Her skal alt det modsatte sådan set, hvor man får færre penge til forbrug, og dermed falder efterspørgslen og produktionen. Arbejdsløsheden stiger, og import og bruttonationalproduktet falder, som vi ser på figuren nedenunder. Man arbejder kontracyklisk med finanspolitik, hvis man modarbejder den konjunktur, der er. Det vil sige, at man fører lempelig finanspolitik, når der er lavkonjunktur, og stram finanspolitik, når der er højkonjunktur. Det er en stor fordel at gøre, så man undgår økonomiske kriser, for eksempel ved store underskud eller andre ting. Så er jeg lige meget kort om grunden bag finanskrisen. Det var jo ikke udelukkende Danmarks skyld. I USA var det nemlig det, der hed Subprime-krisen, hvor bankerne derhenne et par år før havde givet en masse lån ud til rige som fattige til en rente på 0% i det første par år. Når renterne var så lave, så lå en masse til, for det var jo en vældig god handel, kan man sige. Pludselig steg renterne ekstremt, huspriser faldt, og familier måtte simpelthen forlade deres hjem ude af stand til at betale de her renter. På den måde gik banker i USA nedenom og hjem, da de ikke havde flere penge at tage af simpelthen. Da banker rundt omkring i verden havde investeret i hinanden, påvirkede rigtig mange lande, inklusive Danmark. Som man kan læse her i begge bilag, så har økonomer undersøgt, hvordan politikken var i Danmark inden finanskrisen ramte os. Den var lempelig, hvilket vil sige, at der var stor efterspørgsel, og det havde der været flere år. Det hænger godt sammen med, at det er derfor, vi var kommet i underskud i staten, og når presset fra resten af verden ramte Danmark oven i det, så mener flertallet af de her økonomer altså, at vi blev ramt hårdere end nødvendigt af den her finanskrise. De siger, at Anders Fogh Rasmussens regering dumpede i finanspolitik. Her kan der argumenteres for, at der skulle have været arbejdet mere kontracyklisk med finanspolitikken. Da efterspørgslen fik lov at stige, må importen også have steget og skabt ubalance. Rapporten i bilag 1 melder også om, at budgetterne i kommuner og regioner blev overskredet. Det kunne man have reguleret ved at føre en strammere finanspolitik. Staten havde dog et overskud på 60 milliarder kroner på et tidspunkt, hvilket resulterede i, at politikerne lavede en lempelig finanspolitik fra 2005 til 2008. Det pressede simpelthen efterspørgslen for meget.
Så sammenhængen mellem den førte finanspolitik inden finanskrisen og finanskrisens udfald er, at Danmark havde en lempelig finanspolitik, så de statslige budgetter var overskredet allerede inden krisen ramte. Derfor blev krisen så voldsom, mener nogle økonomer. Hvis man kigger på bilag 3, ses det, hvordan bruttonationalproduktet ser ud i 2014 i forhold til bruttonationalproduktet i 2008 i de forskellige lande her, i procentpoint. Ikke så overraskende ser vi, at Grækenland er styrtdykket. Mere foruroligende er det, at Danmark også ligger længere nede, end vi var i 2008. Det giver os et billede af, at vi stadig halter bagefter en del lande, som for eksempel vores naboer, Sverige og Norge, efter finanskrisen, som grafen viser. Lige med Sverige forventer jeg dog, at de vil tage et dyk snart, eftersom de har taget rigtig mange flygtninge ind. Men det er lidt et sidespor. Jeg vil vurdere, at finanspolitikken, der blev ført i årene op til krisen, stadig har sit præg på Danmarks økonomi i dag. Den var medvirkende til det kæmpe dyk, vi havde, da renterne steg så voldsomt og boligpriserne blev så uoverkommelige, at man ikke kunne sælge sin bolig, da de færreste ligesom vil tage et lån til en kæmpestor rente og samtidig købe et dyrt hus. Pengene gik ikke op, simpelthen. Virkningen, som finanspolitikken havde på Danmarks økonomi dengang, har jeg fortalt om lige før, kan man sige, så det vil jeg egentlig ikke gå mere ind i. Og det var det. Så dialogen, der tænker jeg egentlig at bruge en del af de begreber, jeg allerede har brugt, og hvis jeg kan komme mere ind på noget om skat og beskatning, så vil jeg også meget gerne bruge begrebet progressiv beskatning. Ja, og ellers bare min viden om alt, udover det vi har lært i samfundsfag. Ja, så det var det.